dampens afvikling i slutningen af 60'erne. Kun nogle få eksemplarer kørte på Sjælland, og det var fordi, at de første R-maskiner, der kom, vi har ikke nogen repræsentanter af dem, vi har kun den anden type, men de første repræsentanter, der kom, de var meget, de sled på skinnerne. Kan I huske, at jeg snakkede med K-maskinerne, der står og vrikker? Det gjorde R-maskinerne så sandelig også. Plus, at de første typer havde problemer med afbalanceringen af drivhjulene. Så man kunne ikke finde ud af, hvad det var. Altså, de lavede simpelthen bogspring, når det var værst, hjulene hoppede op. Men den ville jyderne jo godt af med, så de sagde, jamen har I brug for store lokomotiver på Sjælland? Værsgo! Så de røg så til Sjælland. Resultatet var, at de er store og tunge, så de måtte for eksempel ikke køre fra Københavns Hovedbanegård, som jeg går ud fra, at de fleste ved, hvor ligger, og så gennem røret eller boulevardbanen ud til Østerport, fordi at de var for tunge. Så sagde jyderne, de er nemlig smarte, de der mennesker herovre. Eller, i Jylland. Så kan I da bare pille halvdelen af kullet og vandet af, så vejer de ikke så meget. Og så kan man jo ikke køre så langt med dem, vel? Så vi ville godt have, på Sjælland ville vi godt have de store R-maskiner. Og det lykkedes os også at få. Og så blev vi så reddet af E-maskinerne, hvor den første store serie E-maskiner røg til Sjælland. Så vi, jeg ved ellers, at Georg Svendsen står her i blandt mig et eller andet sted, kom efter mig rosende. Ja, 20, kan I huske, jeg sagde, der får vi den der nye eneretsplan. Derfor udvikler DSB en trecylindret udgave af R-maskinen. Og den bliver også bygget i 5 eksemplarer nede hos Borsi, bliver godkendt, og så kommer de så til at blive seriebygget hos Frichs i Aarhus. Og den sidste af maskinerne bygget hos Frichs i Aarhus er nemlig 963, som vi kan se, der kommer på skiven lige om lidt. Det er altså en trecylindret udgave, 2 udvendige lavtrykcylinder og en indvendig cylinder i midten mellem rammerne. Altså 3 højtrykcylinder, ikke noget med compound på nogen måde. Og det gjorde jo, at maskinen faktisk var en yderst vældig maskine. På Sjælland, dem der nåede at komme til Sjælland i en kort periode, der kørte de eksprestogene blandt andet fra København og til Korsør. Men ellers i Jylland har de kørt på alle de store baner. Der er faktisk ingen af de steder, hvor de ikke har kørt på DSB's store stambaner. Og nu kommer 963 stille og roligt. Og det er ikke den, der fløjter. Fik lige et spørgsmål med hensyn til E-maskinerne. Hvem byggede egentlig de første E-maskiner? Det var svenske Nohab i Trollhättan, der byggede E-maskinerne blandt andet. Ligesom det også var dem, der byggede vores MY diesellokomotiv. Men her kan I så se 963 komme ind på banen, eller på drejeskiven. I bemærker, at den har den store tænder, som H-maskinen også havde, altså godstogslokomotiv. Men læg mærke til, at hjulene er færre. Der er et færre. Men til gengæld større. Så det er altså en universal maskine, der kan det hele. Den har også røgnedslagspader på, som I kan se der. En lidt anden type end S-maskinen, men ellers også det, som man kalder for type Wagner. De første maskiner havde ikke røgnedslagspader på. Damplokomotivet er der ikke så meget at sige om, hvad jeg lige ved at sige. Opbygningsmæssigt, vi har kedlen, vi har fyrkassen, det er den, der ligger op til førerhuset, hvor I kan se alle hullerne i.
Det er der, støtteboldene sidder, som holder den indre fyrkasse, der hvor ilden er og hvor resten er. Det er der, den indre fyrkasse sidder med resten, og så sidder den fast på, skal vi sige, selve kedlen, hvor vandet er. Så der er faktisk et mellemrum mellem den indre fyrkasse og så selve kedlen, holdt afstande med nogle bolde, der sidder i. Der er et vandrum. Og så er der jo ellers alle røgrørene, der går fra enden af fyrkassen ind gennem kedlen, som er med til at opvarme vandet. Og det er jo under tryk, så det er jo langt over 100 grader varmt vand. Så når der skete et eller andet uheld der, jamen så blev de stakkels lokomotivfolk, de blev skoldet. Det skete især ved beskydninger under 2. verdenskrig, hvor flere besætninger, lokomotivbesætninger omkom. Hvis I nu er verdensmester i damplokomotiver, og det ved jeg, at de fleste af jer, der er herovre, så vil I lægge mærke til, at røgkammerdøren, det er den, der peger på mig lige om lidt. Altså den, der kan åbnes. Den ser lidt anderledes ud end andre røgkammerdøre, fordi de har et stort håndhjul på midten, centreret på midten, som man kan dreje og åbne. Det har dette røgkammer ikke. Den har en med nogle vridere på, og årsagen til, at man har vridere, det er, at de gamle DSB-døre kunne være uheldige at blive lidt skæve, og når de bliver skæve, så kan der komme falsk luft ind i. Når vi får luft ind i røgkammeret, som I kan huske, der skulle være et vakuum, der vil blive mindre vakuum, og det vil sige mindre udnyttelse af røggasserne, og samtidig kan vi risikere, at røgkammersmuglet, altså de uforbrændte partikler, bryder i brand. Derfor valgte man at udstyre et antal lokomotiver med denne specielle røgkammerdør. Den er svær at få op, fordi man skal banke flere forskellige steder hele vejen rundt. Men til gengæld, så er den mere tæt end den almindelige DSB-røgkammerdør med et centreret håndhjulslukke. Der er måske ikke mange, der lige lægger mærke til det, men hvis man normalt så hælder man jo vand på en tænder ved hjælp af en vandkran. Det vil sige op fra og ned, så hælder man vand. Men her har man gjort det, at der bagerst på tænderen, hvis man er vant til det, så kan man se, der sidder ligesom sådan en brandkobling, som man har på brandhaner og brandslukningsmateriel. Og det er fordi, at man faktisk kan fylde tænderen, mens den står i remisen fra et vandanlæg der. Og yderligere, så kan man fylde opvarmet vand i, således at man har et fyr, et oliefyr, for eksempel, der står og fylder opvarmet vand i. Og det vil sige, når man så skal bruge lokomotivet, så skal man ikke, bruge så meget energi og tid på at fyre op på traditionel måde. Man gør det altså, man snyder lidt, men det er kun noget, man kan gøre på museumslokomotiver, som her. Og jeg ved, at man kunne det i Roskilde, og jeg ved, at man kunne det i Randers. Jeg ved ikke, om man kan lave det her. Kan I se, der mangler nogle stænger på siden? Ja, det kan jeg. Det er ligesom, der mangler nogle stænger hen fra cylinderne og hen til det forreste drivhjul. Ikke? Der er hul. Grunden til, at der mangler stænger der, det er fordi, at den er afkoblet. Når man ikke kører med damp, så afkobler man stængerne, for også at undgå, at stemplerne yder modstand, når de kører frem og tilbage. Det vil altså sige, at man minimerer modstand. Husk på, de der store propper, de er jo lufttætte, var jeg lige ved at sige, mere eller mindre. Og de vil jo sinke og slide, og dermed også skal man smøre osv. osv. Derfor afkobler man lokomotiverne. Så de lokomotiver, vi har set kolde her på Skiven, de har været afkoblet. Der har manglet forbindelsen fra drivstangen og hen til drivtappen på drivhjulet. Jeg
kan lægge mærke til dem, der står på den her side. Hvis I kigger under tænderen, så kan I se, der sidder en fabriksplade, hvor der står Borsig på. Og det vil altså sige, at selvom lokomotivet er bygget hos Frix,